En lokal revy er altid et hit, men det er 5 år siden, at Ishøj sidst har haft en revy. I en pressemeddelelse, og jeg læser lige her, det forlyder fra særdeles pålidelig kilde, at Annelise Svendsen har pustet liv i den fordums og berømte Ishøj Revue. Og så skal vi have bekræftet, om det er rigtigt. Jamen, det er en yderst pålidelig kilde. Ja, det er rigtigt. Vi går i gang igen nu. Hvad skal der ske? Jamen, det kunne jeg selvfølgelig sige en hel masse om, men det skal jeg jo nok lade være med. Men en ting er helt sikkert, vi behandler lokalområdet med både satire og lidt venlighed også, men også en lille smule, jeg vil ikke sige ondskabsfuld, så bliver vi jo aldrig, men i hvert fald så får I noget satire fra lokalområdet. Det er klart, der har været nogle begivenheder. Arken, kommunalvalg, nu går vi ind i Folketingsvalg, der er nok at tage fat på. Det er jo så snart 5 år siden, der har været revy sidst. Er det hele det gamle hold, du har fået samlet sammen igen? Ja, mere eller mindre må jeg sige. Det er så flot, at alle ligesom stiller op igen. Der er meget få, der af forskellige årsager ikke stiller op, men de fleste, jeg tror det er 2 eller 3, der ikke stiller op. Alle andre, de bakker op omkring det her. Nu har du sådan lidt sådan titlen på dig, sådan Fru Ishøj Revy. Er det noget, man har i sig og simpelthen ikke kan være med? Ja, det tror jeg, det er. For mit vedkommende er det nedarvet. Min far lavede for eksempel DSB-revyer og studenterrevyer. Og som ganske lille pige oplevede jeg jo ligesom de der sjove ting og spændende og fester, farver, og det havde jeg bestemt lyst til. Og det er således, at min datter, som nu er 30, jamen hun vader så rundt i mine fodspor. Det er lidt dejligt. Nu er vi i marts måned, endda i starten, og det er til september, revyen skal være. Så der er god tid endnu, eller er der? Jamen, det er jo det pragtfulde, fordi der er jo rigtig god tid, og vi slapper jo af, og vi hygger os, og vi samler tekster ind, og vi leder efter korpiger. Men lige pludselig, så er det altså 1. juni, og så er der fart på, og i august måned, der er der slet ikke tid nok. Hvis nu der er nogen, der sidder og brænder med en idé, eller et vers, eller et eller andet, som man kunne forestille sig skulle med i sådan en revy, er der så åbent for idéer og pust udefra? Jamen, det vil jeg betragte som noget nær, hvis der tændes en stjerne i øst. Altså, det vil være så guddommeligt. Og hvad gør man så? Jamen, så henvender man sig for eksempel til mig, eller en af de andre på holdet, Britt ude på Pilemølle, eller mig, Annelise, nede på Ishøj Turistbureau. Hvad så, Pukki? Er vi smukke, eller hvad? Hallo. Smukke? Ja da, men din er ikke det billede, jeg har på min nomitor. Det skulle da også lige meget, Pukki. Du skal bare gå til den. Ja, god aften, mine damer og herrer. Det er deres udsendte medarbejdere, Rand, mig og Fislund, on location for deres lokale tv-station. Ja, tak, Fislund. Vi skal jo lave en tagning her i aften, ikke? Han er eddermame. Vi skal jo lave en tagning her i aften, ikke? Ja. Jeg kan måske det så. Det er også derfor, jeg står her på scenen. Det er fanden mig, der er udmand, du. Så er det mig, der speaker, ikke? Dig? Ja. Hvem er speaker? Ja, jeg spørger bare. Det er jeg sgu da. Jeg er den eneste, der ved, hvad styret man skal tale med. Jamen bare, jeg kan slet ikke ses. Nej, nu er der niks. Når vi står på scenen, så er det fanden med mig, der er på. Det er sgu mig, der er lydmand. Lydmand? Det er sgu da ravnet lige meget. Vi kan da bare optage, hvem der åndssvagt bånder tager sig, og den kan. Hvad så med alt mit fine udstyr? Det er fane dyrt, du. Det er noget, der virker. Det er noget af det med hår på, du. Ja, det er det nemlig. Hvad?
Man er måske dobbelt i, man skulle måske hellere gå ud. Ja. Nå nej, men jeg vil altså også gerne vinke til min mor og mormor. Ja. Så vink dog, mand. Du er en og fame heldig, du er, mand. Ja, og så er vi vist klar til optagelse, og inden vi stiller op til kabaret nummer 1, får vi lige de seneste nyheder. Og på grund af det stigende danske mindretal... Ja tak, så sender vi i aften nyhedsudsendelserne på tegnsprog. Vil de låne det her? Ja tak. Nå. Der er kommune i november måned, og der er stor for valgets udfald. Alle... Britt, i jeres pressemeddelelse, der står der, at du er konstitueret revykasserer. Så står der også, at det er med at komme ud af hullerne og bestille billetter nu. Nu står vi ude på pladsen, hvor revyen skal foregå. Det er først til september. Er det ikke tidligt at bestille billetter? Nej, det tror jeg ikke, det er, fordi at det bliver jo en populær forestilling. Og hvis folk vil være sikre på at kunne komme ind, så er det nok en god idé at være i god tid. Hvad gør man, hvis man vil bestille billetter nu? Jamen, så kan man gøre det, at man ringer til mig. Og det kan man gøre på privattelefonnummer 43 54 60 15, eller hvor jeg arbejder på 43 99 1907. Hvad skal man huske op med for billetterne? Det har vi ikke rigtig afgjort endnu, så det kan jeg ikke svare dig på. Nej, det er så okay. Det er også tidligt nok selvfølgelig nu. Men har I fundet ud af, hvad man får for de penge, man nu kommer til at betale? Bliver der spisning med også for eksempel? Ja, det gør der. Vi starter med en plade fra Bilka, som vi har gjort de andre år. Og bagefter er så selve revyen, og så sluttes der af med dans til kl. 12. Skal vi ikke lige have telefonnummeret en gang til? Jo, vi tager det private først. Det er 43 54 60 15, og arbejdsnummeret er 43 99 19 07. Godt. Altså, Manfred, du kunne da godt have tørt ruderne af. Se, hvor de dukker. Du har gjort, inden du begyndte at køre. Åh, hold dog kæft, Henning, det er dog utroligt, når de skal brugte. Ja, så må jeg jo tørre min egen del af, Manfred. Det siger jeg dig. Hvis jeg skal køres igen, så vil jeg altså godt lige se, hvordan det sker. Der sker sgu ikke noget. Jeg har en hul der, jeg kan se ud af. Manfred, skal du ikke have set en bogbar? Der er altså hastighedsbegrænsning her, er du ved det. 60 km i timen. Og hvad står der på speedometeret? 90! Og det er i hvert fald ikke mig, der har vendt sekstallet forkert. Ja. Nu holder du kæfterne, Michael. Og du der, du kan godt spare dig, du kommer ikke ind i rækken. Foran mig i hvert fald. Foran dig, var Manfred? Hvad mener du med det? Se du der, hvorfor ser du der? Du så kan stå på, det går galt, Manfred. Hvad fanden var det? En Lamborghini? Lamborghini? Ja. Det kan de skide fremarbejdere. Dyre biler, det har de fandme råd til. Men det kan de takke mig og mine skattekroner for. Kan du ikke se dig for, de sorte uhyre? Buongiorno, buongiorno. Det tror der fandme, han ikke kan færdenfrænderne. Jeg tror, det er en turist. Altså, Manfred, det var dig, der kørte over for rødt. Ja, ja, nu holder du kæft. Kan du lige move your car væk, idiot? Buongiorno, Mr. Idiot. Can you please assist me with a little help? Help? To what? Er det en af de her terminer, der ikke kan finde hjælp fra mig? Hvor fanden skulle jeg vide det fra? I wish to visit Tivoli, Copenhagen, Tivoli. You can tell me the way, please. What's the evil? You tell me the way to Tivoli, wonderful Copenhagen, Tivoli. Yes? No? Yes, yes. Hvad er han siger, Manfred? Jeg kan ikke finde Tivoli. Yes, nu skal du høre. Du drejede over to køvej der. And kom en sådan en lille bit smule på tværs. And turn to venstre. Der er Tivoli. Hvor er du nemt til at finde? Åh, Manfred! Hvis du da ikke, du sådan kunne ikke sige.